Jamen, Wake Up Copenhagen er jo en ny baby hos Harp Hansen, en tostjernet baby. Og vi følger selvfølgelig også med i, hvilke udviklinger der er i forbrugertendenserne. Og der er et ord som lavpris jo vældig op i tiden. Så for os handlede det om at lave et wake-up-produkt, som var i tråd med det, vi plejer at lave, nemlig høj kvalitet, men gjorde det på lidt mindre værelser, og dermed også kunne presse prisen på den vare, vi udbyder. Fra vi overtog byggegrunden, som var en ryddet grund fra DSB's side, gik der 14 måneder til de første gæster flyttede ind på Hotel Wake Up. En af udfordringerne, som vi alle sammen, altså det er lige fra Arp Hansen til totalentreprenøren, alle der har været involveret, har været udfordret af tiden. Vi har bygget her nu knap 1000 hotelværelser, omkring 50.000 kvadratmeter på omkring 3,5 år. Og det kan man ikke normalt. Det er kun fordi alle kender hinanden så godt og har samarbejdet vellykket før, at vi har overlevet processen. Ellers så var det gået helt hjem fløjt. De andre huse omkring anlægget her er også klipper. Så der er en variation i de tre huse, der kommer. Hvor Wake Up, det er en basaltklippe, en meget tæt og massiv klippeform. Det andet motiv, der kører her på Wake Up, det er faktisk isskruninger, hvor de her trekantede isflager, de knækker op, når de kommer ind og rammer land. Og det har vi så brugt som inspirationskilde til restauranten, morgenmadsrestaurantens tag. Vi synes, det var en udfordring, at vi skulle åbne Wake Up Copenhagen, mens vi stadig byggede Tivoli Hotellet og Tivoli Kongresscenteret ved siden af. Men vi lærte hurtigt den formulering, der hedder, at det var et område under udvikling. Og det synes de fleste gæster faktisk var, ja, det var rigtigt nok. Det er sjovt i starten at kæmpe med idéerne, hvor man har kvalme hver dag, når man tager på arbejde, fordi den er der ikke endnu. Og det er vanvittigt sjovt nu at se huset stå der. Og se, at det er rigtigt, at alt det, man har kæmpet for, rent faktisk ser ud til at lykkes. Og det faktisk bliver godt. Det er rigtig sjovt.